så er vi tilbage. Wow. Du kan bare have Ben i bilen. Jeg er lige spurgt ind, mand. Der er ikke plads, tror jeg. Jo, der er stadig plads. Jeg kan ikke indhente dem. Nej, jeg bare det her køretøj kører med. Se. Hvad fanden kan jeg komme op til, det står måske, hvad? Nej. Jo. Jeg er så fucking suck i fucking bil. Igen? Ja, ham der en eller anden dag kunne finde at køre, så vælter han den. Hvor er jeg har skovlen på mig? Fuck dig, din svin, jeg håber du dør. Wow. Jeg er død. Nå, ja. Granat! Og hvis det er den, der jo ser min video her, undrer sig over, hvorfor jeg ikke har granater på mig, så er det fordi de er pisse dyr og bliver med at købe for mig, fordi jeg bruger så mange. Ja, det er også for mig. Jeg har ikke råd til noget til at købe det. Nej, bare for han ikke granat til en rundt. Koster var det 9.000 eller sådan noget. Altså hvis jeg bruger alle de granater jeg har, ikke, så er der lidt mere end det. Det var det er fucking dyrt. Ja. En runde mig og Anders vi spillede for noget tid siden. Der brugte jeg nok omkring 10.000 på granater. I sig selv kun. Mere. Var det med? Jeg brugte i hvert fald ekstremt mange penge på granater, fordi jeg bare blev med at bruge granaterne. Så jeg har lært at lade mig at bruge granaterne, medmindre det er nødvendigt. Eller lad være med at tage dem på. Ja, de siger, jeg bruger granater, men det er stadig spil. Yep. Det fandt mig ind og har overtalt den der base der. Det er sammen med banen, vi spiller igen. Ja. Og I skal ikke få til at udtale navnet på banerne. Headshot! What? Anders fik. Ja. Okay. Jeg siger ham, der ligger næsten i bunden. Ja. Jeg blev med at dø. Jeg ved ikke hvorfor. Kig meget på i sidste runde. Kan ikke blive... Jeg siger, nogle runder er han god til at spille. Nogle runder er han dårlig. Ja. Så er vi to. Og man ved aldrig, hvilken runde man er god i, og hvilken runde man er dårlig i. Det kommer bare lige pludselig. Hey, brøjskel, vend! Ja, rend mig, man kan løbe. Fuck. Du får faktisk gerne få cyklen. Jeg vil ikke have den alligevel. Det her, det sidste par dage har jeg bare siddet og nødt til at spille her. Jeg ved ikke, jeg ved, hvad du snakker om. Vi har kun spillet i 13 timer. Og i fucking 3 dage. Mhm. Headshot! Ja, så dør jeg lige nok, men... Yes! Har du kun én kill? Ja, jeg stinker lidt nu. Det er din skyld, Anders. Nej. Jo. Hey, jeg har en idé. Ej, du skal ikke med. Nej, du kan løbe. Nej, jeg skal ikke ind i sten, Cykel. Jeg fik bare... Jeg går lige bare prøve at følge efter mig, man. Sådan 3 personer, man. Vi har tabt så meget den her. Yep. Jeg cykler smart den her vej den her gang. Fuck granat! Ja, jeg kunne ikke gøre andet end at dø. Jeg havde fucking mit liv. Wow. Jeg er så glad for at jeg fik det der med, da jeg døde der, man. Han sprang mig fandme i luften. Han sprang mig i luften med bazooka. Seriøst? Ja. Men fuck døde jeg? Jeg døde et eller andet med en granat eller sådan noget. Eller en bazooka-skud. Jeg er så glad for... Jeg skal huske at stå bare. Jeg er så glad for at jeg nåede for det med på video. Ja, undskyld poser. Jeg gav ham desværre lidt, hvad det hedder, bøvsevand, er det ikke sådan det hedder? Ej, sikkert. Hvad fanden skyder på mig nu? Headshot! Jeg fik ham!
Ja, det er lige på det tidspunkt, skulle jeg have en granat. Yep. Vi har tabt. Det stinker virkelig nogle gange, at jeg ikke har granater. Jeg savner dem. Vi må tage nogle af de store baner næste gang. Yep. For jeg er træt af at blive dræbt. Jeg tror, at næste runde, der tager jeg den der... Jeg er træt af, at du brokker dig hele tiden. Ja, ikke? Jeg tror, næste runde, der tager jeg den der riffel, der du bruger. Men kan jeg ikke... Hvor? Okay. Yep. Ja, det virker. Nice. Mhm. Og vi ses efter... Jeg kommer tilbage. Mhm. Vi ses. Ses, nemlig. Det igen. Wow. Yeah! Jeg tager lige en hurtig testoptagelse, ikke for at se, efter jeg har lavet på min bitrate her. Ja. Om jeg den kan klare det. Ser det ud til at begynde med. Okay, skal vi Shit, bare optage dig? Jeg er i gang, mens jeg tester. Det er sådan YouTube. test. Seriøst? Hvad? Jeg lader lige ned til punkt her, så dør jeg. Jeg er nok ikke engang i cyklen. Nå, du var gang med at sige her til YouTube. Hvad siger YouTube? Jeg håber ikke, det her det lækker. Jeg håber, jeg har fikset problemet. Og nu ved jeg godt, at alle, der ser på min YouTube-kanal, de kan se alle de ting i åben baggrunden. Ja, du har. Yep. Det kan jeg hjælpe dig med at fikse, hvis du henter med OBS. Ja, det er sgu lige meget. De er velkommen til at se det. Så længe de ikke ser alle de vigtige ting, der de ikke må se. Bare lige, så I ved det ikke, YouTube. Det er det andet forsøg på at optage det her spil. For Ja, Anders. det er det også for mig. Og for mig er det... Er det tredje forsøg for mig? Femte. Femte forsøg allerede? Nå for fanden. Jeg skal bare lige tjekke, hvis det lækker. Inden jeg redigerer, så prøver jeg at fikse det. Ja, det burde jeg måske lige tjekke hurtigt. Ja, yes! OBS kan følge med. Endelig er der. Ja. OBS kan ikke følge med, men CPU kan lige følge med. Han er virkelig god til at skyde ham der. Han dræber med en headshot. Det kan også være hack. Anders, nu når vi snakker om hack, du har slået det fra, ikke? Jeg har aldrig haft det. Det var jeg godt, jeg driller over. Det mener man, så snart den her video her, eller så snart vi den her bane her før, det skal jeg lige ind i check. Men vi laver easy penge, fordi jeg har virkelig brug for penge. Du er ikke den eneste. Han døde sgu ham der. Wow, what the fuck? Blev du sprængt i luften? Nej. Du blev bløkket lige i fjeset. Nej, jeg døde en russer. Der er altid en eller to russer, der cheater. Når man spiller med den. Der døde jeg. Hey, jeg fik kill for du. Fedt. Okay. Kun et kill. Nej, du har rigtig to. Ja, jeg har 2. Og 3 derude. Det går også godt for mig. Lige nu. Ikke ligesom sidste runde. Ja. Som YouTube aldrig nogensinde kommer til at se, fordi det er virkelig dårlig kvalitet. Jeg prøver at bruge det nye OBS Studio, tror jeg, den hedder. Og jeg bruger den gamle version, for jeg er fucking ligeglad. Jeg kunne ikke lide at se på den gamle længere. Og jeg er bare glad nok for den gamle, fordi den her får til at virke nu. Ja, den anden kan du også få til at virke. Det ved jeg godt, nu skal jeg gemme alt sådan igen, og det giver jeg ikke. Gider ikke gemme alt det pisse igen. Hvornår er det, vi kan få den overtaget, den der ting der? Vi har overtaget. Der var en fjende. Nej, der er fjenden. Nå, vi har den, så vidt jeg ved lige nu. Det er faktisk skønt, det der. Jeg tjekker...
nede under Nej, os. Brønder, der er tre busser. Der er en... Han er lige her. Med sig. Hvor var han? Han stod røg døren og gemte sig. Der døde jeg fandme. Man skal aldrig tage deres våben, de stinker. Burde de skulle da lært efter. Nej, der er også nogle gange, der virker det. Ja, bare ikke det jeg tog. Det var lort. Enten det, eller så var det en easy. Hvad fanden, mand? Nå, det er noget, jeg trykker F1 for at reporte ham. Fuck ham. Jeg kommer til at reagere meget i den her video her. Og det tror jeg faktisk Gang spiller. Gang vi skal skifte til en anden så skal vi pause den. Der fik en! Så vidt jeg kan se, så fører vi, tror jeg. Ja. Lidt endnu. Ikke så meget længere. Wow, jeg skød ind, indtil så døde vi. Eller jeg er død. Jeg skal virkelig til at finde ud af, hvor fanden der er, jeg mister alle de penge fra, jeg gør. Altså, jeg Det er nok hver gang du køber et eller andet, tror jeg. det kan godt være, altså. Det kan godt være, at jeg har en helvedes masse penge lige nu, ikke? Men det er ingenting i forhold til det, jeg skal bruge, jo. Det er alt det, vi skal bruge. Det koster fucking 40.000, 100.000 og sådan noget. Ja, altså. Hvad tager det, han gemte? Ja. Den sigte, jeg vil have, det koster, hvad var det? 79 eller 76.000. Wow. Det står bare kæmper den vej, vi kommer ind fra. Ja, yeah, jeg venter på en nej, jeg skal ikke vente på en cykel. Den er bare løb. What? Hvor fanden er det skudt fra? Hvad derfra? Ved døren. Jeg glæder mig virkelig til, at Battlefield 4, Battlefield 1 kommer ud. Det forstår jeg ikke mig Eller for. Battlefield 5. Aha. Hvilken af dem hedder det? Er det 1'eren, eller er det 5'eren? Ja, det er det. De har aldrig lavet netter. Jeg troede 1'eren, det var det der var 1'eren? Det er det nye, der kommer ud. Nej, Battlefield 1 var det, altså det første Battlefield, de lavede, var det ikke en af de der 1900 eller noget Battlefield? Whatever. Nej. Var det ikke nogen af de De er første? bare lavet, de starter med at lave fremtiden. Var det? Inden de viser os traileren til den. Så de startede med at lave Battlefield 2? Ja. Og så lavede de Battlefield 3? Ja, de har aldrig lavet netter. Wow. Og det har jeg aldrig lagt mærke til, faktisk. Der er ingen, der har lagt mærke til det. Eller jo, der har der nok. Yay! Jeg har lige dræbt en god bunk folk ud foran. Og jeg har næsten ingen liv. Granat! Den nåede jeg ikke væk fra. Fuck ham. Jeg tror, jeg skulle da FF for at report ham, mand. FF for report hvem? En af vores venner, som sprang mig i luften. Altså teammates. Ja. Kan man report folk? Det står der, jeg skal bare trykke F1. Så trykker jeg F1, og så forsvandt det. Wow. Fuck, jeg brugte mange skud på det. Jeg bruger seriøst mange skud den her rundt her. Hvorfor bliver man blive dræbt af granater? Mhm. Nå, de er i gang med at overtage. Ja. De kommer over til basen igen. Ej, Eller se, de, Anders. Du døde også samtidig med mig. F1.
Hvis... Okay, næste gang der er en eller anden, der kommer ned, eller slår mig ihjel, vi prøver bare F1. Ja, det kan vi sgu godt, hvis det er teammates. F1. F1. Ja, det er kun teammates. Hvad sker der, hvis man reporter den? Jeg ved det ikke. For der er for trykke i F1. Jo, Anders, kom ned under. Kom ned under, jeg er død. Hvor nedenunder? Ikke heller, jeg er der lige om lidt. Nå, det der sted der. Jeg er derinde, jeg er derinde. Fuck ham, man. Spassons. Wow, jeg nåede ikke at leve. Hvad fanden Vi har har du tabt. granater, mand? Goddammit. 3, 2, 1. Vi har ikke tabt det nu. Giv mig lige 2 sekunder, jeg skal prøve noget. Yep. Jeg er faktisk ikke lavet med en OBS virker nu. Yes. Jeg håber seriøst, det er bedre kvalitet nu, end det var den 40 i. Damn. Det er godt. Hvad fanden bliver skudt fra nu? Fuck. Kom til fuck. Sorry, jeg skal ikke gøre det, mens jeg optager. Hvad gjorde du? Fuck, jeg piller ved et eller andet med OBS'en. Hvis det blev sådan lige hurtigt sort, så sorry. Jeg skulle aldrig have gjort det, mens jeg optaget. Det var faldet, du blev skudt nu. Mig? Ja. Lige før, da jeg løb over, der var der en over ved togvognen herovre, som dræbte mig. Han var nok død. Nej, han var der nu. Jeg nåede at dræbe ham. Hvordan vi har tabt vi? Vi tabte. Ja. Jeg kommer til pausen. Okay. Jeg prøver at fikse den. Hver gang, Næsten XP. det er sådan en XP. Ja, det er slet for noget XP. Kun 300 år cirka. Men jeg har lige fået en håndpistol. Har jeg lige opløst. Som jeg bare ikke har råd til. For den koster 79.000. Wow. Yeah. Nu ved jeg ikke. Wow, det koster mig 620 kroner for at få ny ammunition. Opereret våben og sådan noget. Dig. Fuck, man. Nå, okay, jeg fik 2.371 i alt. Så. Okay, edit. Ja, måske skal Klik. jeg har lige begyndt. Tror jeg nok. Klikker på rigtig knap overhovedet. Ja, det gør jeg. Alt fint. Det kan ikke krabbe ind i hans bil. Det Bilen, brænder han af. bilen er racistisk. Hop op på cyklen. Det er godt. Det kan jeg heller ikke. Ha, en cykel er racistisk. Vi ses. Der er en cykel lige bag dig. Nå. Ja, nu kan jeg godt komme ind i bilen. Fanden bil. Var du ikke racist? Nå, okay. Langsomme svin. Ha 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 ha. Det brænder, han skal op ad bakken. Det ved jeg godt. Og så man skal jeg kigge på, mens jeg sidder og optager. Nej, siger ikke cyklen her fast nu. Nej, det gør den ikke. Hvis jeg er ret, så kommer folkene Kom nu for... XP! Ja. Hvis jeg er ret, så kommer folkene for at se hvert øjeblik nu. Ja. Skal vi lige se, om jeg er Nå, ret. den er klar lige nu. Vi går ned i C, vi går ned i C. Jeg er på vej mod at se. Eneste våben, jeg har på mig, det er pistolen. Eneste våben, jeg er på mig, det er maskingevær. Ja, du vil gerne tjene penge med den. Ja. Jeg kan opgradere den her. Jeg venter faktisk bare på pengene for at kunne opgradere den. Ja. Ja. Nederen, ikke? Jeg ved ikke, hvor meget tjener vi på det. Jeg vil sige det forskelligt. Kommer an på for mange vores score og sådan noget pis. Forskelligt. Vi skal gå over mod B bagefter. Men selvfølgelig, nu længere kampene varer, nu mere tjener vi også. Dækker du mig? Så dækker jeg dig.
Jeg dækker på den anden side, så... Jeg er klar, vi til rush op på... Granat! Er du? Kommer ind til. Er du? Ja. Nå ja, Jeg spawner over i bilen. det gør jeg også. Det kan jeg ikke. Vesten! Nej, det kan jeg ikke lade mig lov. Nej, jeg tror, den sprang i luften. Den er racistisk. Hvad fanden der er en fjendtlig bil der? Så låner vi den. Nej, jeg skal have reload. Det kom. Ham, den folk. Jeg nakker lige fjendens bil her. Du skal ikke kigge her, man. Godt skridt fra dig, mand. Det er min bil. Min bil. Det er min bil. Den er faktisk næsten død, så det skal du nok ikke gøre det der. Og forresten, jeg har helt glemt at sige det, men du får XP, når du stjæler køretøjer. Jeg har helt glemt at sige. Det er derfor, du tjener ekstra penge. Det er godt, hva'? Ellers er det. Der er død han. Jeg nakker den her i stedet for. Nej, jeg vil gerne. Så stjæler den. Skynd dig lidt. Du har gerne med at stjæle den, ikke? Jo. Godt så. Jeg dækker lige mig selv her med øjen her, ikke? Vi har ikke noget, vi skal... De har gang med at tage af, eller sådan noget. De har taget en over os. Er klar? Gå. Jeg får ikke så meget XP på det. Jeg fik 13 XP. Det er ikke så meget. Jeg er boet her. Jeg kan mærke, der kommer en granat lige om lidt. Jeg fjerner køretøj. Nej, der kom sgu ikke en granat. Der kom en mand bag mig. Fuck, det gjorde ondt. Anders, jeg ligger på førstepladsen. Jeg glemmer lige om lidt. Tjek lige for meget for at lave dine score i forhold til min, ikke? Hallo. Ja. Jeg er død. Jeg skal være til 2 plads større. Jeg er rib. Fuck, der døde jeg. Nu er jeg for... Jeg kan mærke, hvor den har. Nej, vent, det er ikke den rigtige. Fuck. Jeg skal vente på en spiller der. Jo, fik jeg se. Nu er jeg for at se. Nu skal jeg tvivle. Den er i gang med at blive taget igen, så jeg tror ikke, det er noget det. Nej, det skulle godt være. Fucking russer! Lad mig nu Du burde snyde, når du er med på os. Nu kan jeg spawn ind. Så vidt jeg ved, skal en russer ikke være på amerikansk hold. De skal fucking være på... Hvad er det hold, det hedder? De må gerne snyde på grund af de er på vores hold. Ja, okay. Bare slå løs. Og måske skal de hurtigt tjekke, at den ikke er... Nej, Jeg kan hacke en bil. Der kan man hacke en bil. Mhm. Er der computer i bilen? Ja. Det vidste jeg ikke. Jeg vidste ikke, at computeren var opfundet på et tidspunkt. Det er godt. Militæret har en computer, kan du huske? Var det den der bil, der røg? Eller var det en anden bil? Fuck dig. Okay. Jeg kunne ikke se her. Nå, jeg gemte sig op på fucking taget. Der er en EC, der gemmer sig op på det der slags sag noget.
kage Det skal vi noget. være. Ja, det der sending noget der. Nå, der døde jeg. Pis. Så vi, hvor han gemte sig hen. Nej, det var en anden en, jeg skød efter. Ham du skød efter, var det ham der dræbte dig? Ja. Mhm. Jeg kunne ikke ramme ham åbenbart. Vi er før. Ja, nu skal vi bare holde A og B. Så vinder vi. Jeg rip spurt! Ikke forstået kurt. Ikke forstået. Kom med den for granatkaster. Fik ham. Jeg skal gerne en granatkaster. Så. Granatkaster herinde. Nej. Okay. Poison kan jeg gå ind på mig. Der er ikke nogen granatkaster i den her bane her. Seriøst. Jo, der er der. Indenfor. I huset ovenpå. Nå ja. Jeg skal have penge her nu. I'm dumbass right now. Er der også kommet til B eller dem? Det ved jeg ikke, jeg på hvad jeg må se. Vi mister C A. er ved at... Vi mister A og B. Headshot! Den her rundt her kan godt begynde at gå lidt hurtigere nu. Tak. Nej tak, kom nu. Hurtigere. Kommer. Det er bare noget, de ikke har gjort, så man kan løbe på af bagdans. Yep. Det er noget, de ikke gør, så cyklen er hurtigere. Og noget af bilerne er langsomme. Altså. Så igen bilerne, altså. Hallo. Klar for langsomt de var på det tidspunkt. I forhold til nu. Er du? Ja, det er også bare om at se. Vi fører. Rettelse. Vi skal vinde! Jeg var Vi skal vinde minimum 1. Kom nu, mand. Vi kan ikke Jeg havde den, tabe hvor man 3 går ned af fucking trap. Kom en granatkaster. Jeg havde designet på det her hus her. Ja, fik en, og jeg døde en anden. Go to C, my friend. What? Nej, Nej, det kan gå man til tage A. vores. Jeg kom med en granatkaster. Jeg går ind i huset og løfter en granatkaster. Break that booty. La, Nå, la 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 la. Kom nu. ja, jeg er på vej ind som headshotter, mand. Typisk fucking russer. Du må tørre mig og hate meget med de russere her. Yep. Enten er det russerne, eller så er det nogle andre. De snyder konstant. Alle snyder her i. Yep. Prøv at Også- i beta. Også ham, der står lige der. Jeg ikke aner, hvad hedder. Også den spasser der er derovre, mand. De skyder efter mig. Jeg kan ikke se det. Han snyder også ham der. Fordi det er anden gang i træk, han dræber mig. Og vi taber. Tror jeg. Jeg skal bare få fat i en B og se. Vi mister A igen. Jeg er ved den. Okay.
Ja, Du var vi bitten. skød hinanden. Fanden, Du skulle gå tage. Så må man granatkaster igen. Ja, øjeblik. Så er det igen. Ja, vi har igen. Yep. Midlertidigt. Jeg er på vej, og jeg tager en bazooka med. Ja, jeg kommer til at bruge den Jeg har en ny. på en teammate. Jeg har en ting at sige til det. Hvor dumt var det lige. Nå, Brønd, han kan ikke holde ved mig. Stadigvæk. For han ikke gad at hente mig. Ja, jeg ramte ham ikke. Jeg må ellers mig ind i deres bil. Yep. Der kom lige et level op med mit maskingevær. Hvad fanden var Og jeg kom til at glemme, jeg skulle holde den inde. Au. Hvordan fuck kunne han gøre det på lang afstand? Ved det ikke. Jeg er i gang med at tage B. Det kommer med bazooka. Kommer! Og det var skudt. Ja, glemmer alt den måde man går ned i det fucking hus på. Jeg fik stadigvæk XP for at neutralisere i B, whatever. Du er så stadigvæk her, så... Jeg er ved at blive betaget. Yep. Jeg er også på vej mod A. Jeg er vores igen. Det var godt. Har lagt mærke til det. Jeg har ikke køretøj her. Ja. Men når man ikke prøver det, hvor man har. Yep. Kom mod B. Jeg har se. Yep. Men jeg kan se, jeg clear. Jeg ser, jeg clear. Der er noget, ja. Pis. Bilen sprang ikke i luften, så kunne jeg ikke lave kamikaze. Wow, jeg døde bare med en sådan headshot, mand. Okay. Vi har lavet optaget i 16 minutter, når vi går. Ja. Det bliver en lang video, vi laver med de her 3 kamp. 3 kvarter. Deromkring. Hvis kampen med Kærsler slutter. Det håber jeg kraftedeme med. Den kan blive 3 kvarter, den kan også blive 36 minutter. Ja. Så bliver det Ja, vi skal op til C, eller B. Ja, jeg vil A nu. Det gik da De meget. går efter A nu. Der er 100 p. Yep.
Så godt jeg går efter. Yep. Der var en der. Fuck, den så smed bazooka ind. Jeg vil bare sige, fuck cyklen, så løber jeg derover. Headshot! Kom nu, man, vi skal vinde! Man kan stadig køre, jeg er træt af tabe, eller? Ja, skynd noget overtag. Jeg er på måde af. Jeg kan mærke, at vi taber. Yeah. Medmindre vi på mirakuløs vis lige får alle 3 punkter i et kvarters tid. Ah, okay. Et par minutter. Ja, det er godt. Tror jeg ikke, vi gør. Nej, det gør jeg tror jeg heller ikke. Jo, muligvis. Hvis vi er heldige. Vi er i gang med at tage B nu. Men C er lidt besværligt at tage. Det er på grund af, de kan sprøge i nærheden. Ja, jeg vil blive taget. Ah, pis. Der var han. Nej, det er ikke. Jeg skulle til at reload. Jeg prøver simpelthen ikke at spawne på køretøjet. Kan man det? Der er køretøj lige pt. Hvor du kan gøre det på. Hvis vi kunne, så havde man gjort det. Jeg er lige spawnet ind på. På et køretøj? Yep. Jeg kan mærke, at vi taber. Ja. Er det snart tredje runde i streg, vi taber? Det er faktisk tredje i træk. Okay. Ah, pis. Er det også? A. Vi er i gang med at tage B. Bare så vi er i gang med at miste B. Ser det ud til. Ja, det kommer. Ja, det kommer op til A igen. På vej mod B. What? Okay, bilen gider ikke køre fremad nu. Jeg kører, Fuck. Jeg vil bare headshot det næsten lige når op til A og på vej videre. Ja, yeah, vi taber om nogle par sekunder cirka. Ja. Ja, vi har tabt. Ikke endnu. Vi kan ikke nå at vinde, slet ikke. Prøv at spawne i min bil. Du skal lige over til det igen. Nå, jeg kan ikke spawne nogen bil. Nå, der tabte vi har tabt. Nå ja, vi ses i Nå. YouTube. Vi ses.